Hvad er det, laver stålbrød? Er det en stålbrød? Stop. Jeg laver stålbrød. Skal jeg få optager dig, undskyld? Ja. Jeg laver stålbrød. Jeg laver stålbrød. Lillebror, jeg holder hånden sammen. Lillebror, jeg holder hånden sammen. Er det lillebror? Er det det? Ja, det er det. Er det det? Jeg ser det om bag, ja. Det er godt. Oh my god, kan bare få færd, jeg er nød her. Og lige her. Så går det. Jeg er bange. Sæt den på pause. Du bliver min arbejde. Men der var... hvordan? Jeg med. Helt stort. Ja. Nej. Ja. Nu er jeg død. Nej. Jeg tager til din hund. Sig hej. Hej. Til mine venner. Hej, Maltes venner. Og dig, mor. Hej Maltes venner. Så godt alle sammen. De er så til dig nu. Hej Maltes venner. Så godt alle sammen. Så Malte. Hej venner. Tårdot venner. Jeg er happy for I. Til din... ja, til jer. Vi til...